Okay. Yeah. Jo. Jeg står i Odense, og jeg vil gerne forklare det med, at det er klart det fedeste at være tømrer, jeg hedder Ahmed. Yeah, det er klart fedest at være tømrer for dem, der bare smider de 100% ulemler. Hej Ahmed, mit navn det er Kasper, og du siger du er tømrer, jeg siger du er en spasser. Yeah, så det er klart, du har ikke de gode ting. Plus du siger du tømrer, fordi du kun vil tjekke sorte penge. Jo, Kasper, jeg er da ligeglad. Jeg er sikker på, at du knækker lettere end en gipsplade. Og det tror jeg godt, du kan forstå. Jeg er ligeglad, jeg vil ikke vide, du altid har jern på. Ja, så det er klart, at du er virkelig klam. Men når din dame ser en smed som mig, så bliver hun vild i varmen. Yeah, så det er klart, at vi er ikke nede med en type som dig, der ikke kan klare varmen i vores medie. Jo, det du kommer ud for, det er en rap-storm. Hvor var det sejt, du kan arbejde på en platform. Ja, imens jeg arbejder i private hjem, hvor jeg altså kan lave nogle koner igen og igen. Jo, det sorte penge, jeg kender godt den der fidus. Det eneste du får med hjem, det er en smadret hånd og en tømmerlus. Yeah, så det er klart, jeg hader dine venner. Plus jeg hader tømmer som dig, der får helt smadrede hænder. Jo, du skal ikke stå og virke så glad og sige til mig, det er folk i mit fag, der kommer til skade. Ja, for du er jo egentlig skør nu. Hvis jeg kommer til skade, får jeg en tømmerlus. Hvis du kommer til skade, så dør du. Jeg ved godt, at du egentlig er en god knøs. Men det er godt, du er tømmer, for jeg kan se på dig, du har en sprog løs. Yeah, så det er klart, det er noget værre møg, så du står lige her og laver, så det er godt, du har værktøj.